Hej alle sammen, og velkommen til. Vi sidder på Freakyville, og vi skal spille noget Prison. Woohoo! Okay, hvad så? Velkommen til. Nå, vi skal se her. Jo. Har vi ikke noget mad? Det har vi jo i køleskabet. Nå, men velkommen til alle sammen. Det var lidt en random start. Okay. Haps. Okay, vi kan lige lægge lidt smule tilbage. Fordi, at jeg har faktisk kommet på de sociale medier, altså. Udover YouTube, ikke? Men jeg har fået anskaffet mig det, der hedder en Instagram-profil, hvis I kender det, Instagram, eller Instagram, hvis nogen kalder det. Jeg kalder det Instagram. Hvor er det Barablocks her? Ah, for sjovt. Jo, jeg har fået en Instagram, og der hedder, Festaben YT Livet 1. Der er også et link til den i beskrivelsen. Og jeg har sådan 20 følger, der er lavet 20, der har fundet mig. Det var godt nok hurtigt. Og så har jeg fået lavet mig en Twitter også, hvor jeg hedder FestemYTS, der også link til den i beskrivelsen. Og så tænker I, hvad skal du bruge Twitter og Instagram til, du laver YouTube, jo? Jo, det er for eksempel, indtil videre så på min Instagram, sådan noget, jeg lagt ud med, at i morgen klokken 7 eller sådan noget, der kommer der Prison ud eller sådan noget lignende. Så, så ved man, kan man sådan følge lidt med, hvad der sker på kanalen også, poste måske et eller andet. Jeg ved sgu ikke. Ja, i hvert fald bare et eller andet fra min verden. Men jo, og det er det samme på Twitter. Det skal jeg bare lige lære, for det kender jeg ikke. Men jo, prøv at se her. Heromme, der er jo det der hedder mandighedsprøven. Lad os lige prøve at se. Ej, ved du, en økse del i mig. Vi hugger os igennem. For jeg tænker lige, vi skal prøve at kigge en lille smule. Uden at spoil for meget. Så haps. Sådan der. Så skal vi også lige smadre igennem. Og nej! Jeg har ikke OP på serveren, jeg havde det her YouTube rank. Prøv at se. Se, jeg prøv at se, kan vi lige se list? Okay. Jeg vil lige prøve at skrive hej. Sådan der. Se, jeg har det der hedder YouTube rank. Jeg prøv at se, jeg kan se. Game mode 1. Det kan jeg ikke. Det står der her. Ikke at komme ind til det. Kan jeg bruge slash fly? Det kan jeg ikke. Slash vanish. Vanish. Det kan jeg heller ikke. Jeg kan ikke så meget. Udover jeg kan sådan, du ved, I ved, sådan smadre over næsten alt. Og så videre. Der her, det er der, hvor det er mest starter. Men jo, jeg kan ikke så meget. Der er også nogen, der har skrevet, om jeg ikke vil unbande jer på serveren eller sådan noget. Ej, okay, det her, det kan jeg ikke finde ud af. Kan vi komme tilbage? Hjælp! Hjælp! Det er ikke smart, det her. Sådan, nu skal vi se der og der. Skide godt. Sådan. Nå, men jeg kunne ikke lige komme ind til, hvad hedder det, min ting, fordi der stod en masse spillere der, og så hvis jeg vil smadre der ind, så røg de alle sammen bare derud, og så vil de stå fanget derude. Så det vil ikke være så godt. Men vi hopper lige tilbage til cellen, fordi jeg har nemlig fået en masse donationer, og det synes jeg næsten, I skal se, for det er helt sindssygt. Det er sådan virkelig, det er i hvert fald ikke sådan noget, så naturligt hedder det, at jeg får så mange gode ting på sig. Et nederste kiste her. Masser af blade. Så har vi masser af seeds. Og masser af brød. Og nogle poletter. Og se, så har vi de der bøger der. Ups. Og så her. Der har vi flere poletter. Og sådan en hakke der. Det er faktisk min egen hakke, jeg kom til at kaste ned. Og så har vi herop ingenting. Men det er helt vildt, alle de der ting, jeg har fået. Er der plads til bladene? Der var ikke lige plads til 5. Nå, ud med dem. Rip. Og så brød. Ind med det. Sådan der. Og kan vi smække det ned her. Og så seeds. Der og på plads med poletter. Godt. Lad os lige tage det resten også. Der er noget armor her. Hvad har vi mere? Se. Der bøger der. Nice. Og nogle svær. Det kan vi godt bruge. Og flere seeds, mad, og hvad har vi mere mad, og flere seeds, og så vil vi spare lidt, lapis, det vil jeg gerne have også. Okay, se, ind med poletterne, sådan, og så skal vi over til lapis her, sådan her, der er diamond blocks. Det er også nogle, jeg har fået doneret, dem havde jeg allerede bare taget op, så, det er faktisk 45 diamonds, hold nu op. Se her, nej, nu er der ikke mere plads der, så går jeg herop. Som I kan se, så har jeg lavet for fyldt den her double chest, og så vil jeg fylde den her også op, når jeg går og høster dernede på farmen, så
så går det effektivt. Du får mange seeds. Se, der faktisk, jeg kan bare tage det armor på. Tak, det er sko her. Upti. Og så hakken, den kan komme der. Det er sådan en rodkiste, jeg skulle rydde op på et tidspunkt. Jeg har ikke lige fået taget mig sammen. Og så har jeg fået skaffet en masse enchanted jernsvær. Også lige stensvær sådan lidt. Nå, men jeg skal lige hoppe ned med den her bog her. Okay, se. En med dig og en med dig. Okay, godt så. Okay, vi er hoppet over til dyrepasseren. Fordi, prøv at se her. Der er nemlig kommet en nyt limited edition pet. Man kan nu få sådan en magma slime her, sådan en baby en her. Og det kunne være, at vi skulle prøve at få skaffet os sådan en lille slime der. Men vi har stadigvæk også limited edition zombie her. Hej med dig zombie, hej med dig. Men vi skal i hvert fald prøve at se, om vi kan skaffe sådan en slime der. Så jeg vil lige prøve at skrive til Freak på et tidspunkt. Men prøv at se, lad os lige hoppe over. Kattekilling. Her, lige misser. Så gør vi der, se her. Så gør vi der til en så. Ej, hvad kører vi? Vi kører sådan en rød kat der, og så kører vi der står. Halløj! Halløj, det er Garfield. Det er Garfield. Nå, kom Garfield. Fordi, ja, okay, kom, ja. Fordi, at min lillebror har fået skaffet sig en mad chemist celle nede i portal 4. Og der har jeg så hjulpet ham lidt i gang. Jeg har skaffet ham noget... En farm om at stå og bygge kiste om og sådan noget. Så vi skal lige ned og se hans VIP-cell. Så er vi ved at være her. Okay, jeg tog mig lige mig selv i at sige VIP-cell. Okay, please ikke slå mig. Der er han. Sådan der. Skal nice. Jeg kan se, at hans farm, den er grået. Så lige prøv at tage den. Haps. Ved du, der kommer faktisk noget broadcast her med, at der er 20% tilbud. Men det er mand, der lige nu var optager, så det burde ikke. Og den her video kommer nok ud tirsdag. Sådan, ja. Tirsdag burde den komme ud. For jeg skal også lige redigere den og lave lektier, så fed nok. Men jo, åh, kat, nu skal du ikke være i vejen. Nu skal jeg lige... Nej, gå væk, kat. Ej, kat, du er ikke særlig klog. Jeg så sådan en slime, han ville bare hele tiden hoppe væk. Det var sjovere. Ej, kat her, den er... Det går ikke sgu ikke for godt for den. Nå, men her har han i hvert fald sit kisterum. Han har ikke fået fyldt så meget op endnu. Jo, prøv at se, han har en del mad her. Eller ved ikke, mad narko her. Der. Og det kunne være, at vi skulle prøve at give ham en gave. I næste episode eller noget, hvor vi kan lige smide den weed ind her. Så jo, det kunne være, at vi skulle prøve at give ham en gave. Det må jeg lige skrive ned i beskrivelsen, om vi skal prøve at give en gave, eller jo, I kan også skrive, om vi skal, og så kunne jeg også skrive, om hvad det skulle være, om det skulle være nogle poletter, eller weed, eller mere, at det skulle være en prank, eller et eller andet i hans selv, hvor fylder den op med vand, eller sådan noget. Ej, vand, det, jo, vand, det kan vi godt skaffe, det kan vi købe black market. Så, jo, når man lige høste det her, nej, så, det kører bare for mig af, jeg vil lige så det her, og så, så vil jeg ellers bare sige, at det var alt for den her video. Den blev lidt kort, men sådan det. Så I må have det rigtig dejligt til næste gang. Hej hej.